laver vi en slutscene, og så kører vi hjem. Men man kan se, der er noget for børnene her også. Det skal jeg love for. De er glade. Okay. Kultur, der du er ude på Vangede Huse, Bang Mikkelsens vej. Og det har det hvert eneste år, tredje onsdag i august, så er her den her store festival.